Jeg er så glad. Simpelthen så glad. Jeg har det bare godt. Og ved I hvorfor? Fordi jeg er blevet skilt. Frisk grønt græs under fødderne, saltvand i håret og den fucking optimistiske sol skinner i mine øjne. Og jeg opdager, at verden er åben og favnende med søde mænd, der gerne vil kysse og grine, og jeg lader det ske. Der fik jeg så ideen om at lave en scenisk installation, som jeg kan rejse rundt med. Det er et kærlighedsskralde-sorteringskors. Ensomhed, skyld, sex, svigt og magt. Ja. Gør mig ren af kærlighed, ren som et barn i kærlighed. Gør mig til et barn, fanget et sted, man ikke har lyst til at være. Et sted, som gør mig ubrugt som et fremmed sprog. Vi tør ikke blive skilt, vi har jo banklån sammen. I det her arbejde, der tager jeg så i sommerhus for at få klaret hjernen, arbejdsro og fordybelse. Så en aften, så sker der noget mærkeligt. Jeg får besøg af tre kvinder fra hinsides. Selma Lagerlöf, den svenske berømte forfatterinde. Så længe vi har en fest, så er det ikke så stor en fare og fare vild. Emma Gad. Hvis der er noget, jeg har fortrudt, så er det overhovedet skrev den bog Takt og Tone. Og så er det Nora fra Dukkehjem. Min Helmer giftede sig hurtigt igen. Meget hurtigt. Så da endelig fandt hjem igen, så var der ikke noget at komme tilbage til. Ja, men jeg var da ikke væk så længe. Gik måske et par uger. Hvad? Nå ja, måske lidt længere. 5 år. Svært at sige, dårlig stedsans. Ja. Gør mig ren som et barn. Jeg var bange for at vågne og sove alene. Jeg var bange for ikke at møde ny. Jeg var bange for, at alle gode mænd var taget. Jeg var bange for at sætte hylder op, sofapuder og ombygningsprojekter og endeløse ture til IKEA.